Når mine knopper springer ud på en ellers glat hud, som helt ekstremt kløende knaster i brud. Ses kun kortvarig lindring, mens de knuppes og nives, for jo hårdere der krasses, des bedre de trives. Snart vil kløe eksplosioner under natlige krige destruere vejen ind til søvnens rige, så man udmattet står op fra nattens tortur med en knudret og blodet forkrasset signatur. Men de blodskudte knaster, der groft rager frem, kan formørke et selvværd med blussende skam, og tanker, der kredser om, at andre kan kigge med fordømmende miner og snagende blikke. Jeg blomstrer med afmagt i stedet for roser, og på trods af de flotte latinske diagnoser, som prurigo nodularis og kronisk prurigo, så kald mig blot kløeknupper, som det jo er. Værsgo.